Noget af det, der er allervigtigst i de her processer, det er, at man inddrager medarbejderne. Fordi det er jo i virkeligheden dem, der kan sige, fungerer det her hos os? Hvordan kan team se ud hos os? Hvad er det, vi har behov for at team kan fungere hos os? Og modsat ser man så også der, hvor man ikke har inddraget medarbejderne fra starten. Det er jo en naturlig menneskelig reaktion, at når man bliver stillet over for noget nyt, så er der nogen, der synes, det er en fantastisk god idé, og der er nogen, der synes, puha, det vil faktisk være rart, hvis jeg bare kunne gøre, som jeg altid havde gjort. Især hvis det er sådan, at man har gennem en årrække oparbejdet sig nogle gode opgaver, som man selv synes er interessante, så synes man måske ikke, det er specielt fedt at skal arbejde i team og dele sin magt, hvis man kan sige den på den måde med andre. Så det er enormt vigtigt, at man inddrager medarbejderne, fordi de så føler ejerskab for at få teamet til at fungere og kan se ideen i det. Så hvis man møder modstand mod teamorganisering, hvad kan det så skyldes? Det kan skyldes mange ting, men i mange tilfælde vil det skyldes, at man ikke har haft dialog med medarbejderne fra starten, at de ikke kan se ideen i det, men også at de, og hvis de ikke kan se ideen i det, så ved man, så skabes der alle mulige forskellige myter, blandt andet, at jamen, den eneste grund til, at de skaber team her, det er for at udnytte os mere. Så der kan være sådan en meget skarp modstand mod at indgå i team, fordi man nærer mistillid til, hvad baggrunden egentlig er for at indføre team.